Jamen, mit arbejde det går ud på, at jeg skal servere for folk, og det er glutenfrit og vegansk mad, vi har. Jamen, det jeg synes, der var interessant, det var en alternativ måde at lave lækker mad på, hvor det er stadig godt for miljøet, så ved at holde det vegansk. Og også, at man faktisk kan få mega lækker mad, selvom det er glutenfrit. Det synes jeg er mega fedt, at man på den måde kan finde alternative måder at gøre det på. Hvad jeg bedst kan lide at lave, det kommer lidt an på, hvor travlt vi har. Hvis vi har rigtig travlt, så kan jeg bedst lide at lave en bowl, da den er nem, og hvis man skal lave mange på en gang, så er det hurtigt at lave mange. Hvis vi har god tid, så kan jeg godt lide at lave pandekager. Kunne nørkle lidt om at gøre det pænt. Ja, og jeg elsker effekten, når man kommer ned og serverer maden, og folk bliver så glade over, hvor lækkert det ser ud. Folk køber mest enten pokeballs, ellers er det rigtig meget vores morgenmad, vi faktisk også sælger på. En acai-bowl eller en brunch også, dem er folk fan af i hvert fald.